Jeg hedder Kasper Hammerik. Jeg er retailer her for et lille område på Sjælland, som repræsenterer 7 tankstationer. Har været det i 7,5 år. Vi har med tankstationer at gøre her, som jo er, vil jeg sige, karakteriseret som et ikke et direkte farligt sted at være, men et sted forbundet med risiko. Vi har olie i jorden, vi har penge i kassen, vi har på sådan en station, som vi står på lige nu, over 1000 biler, som krydser vores forplads hver dag. Så det er forbundet med, at vi skal tage nogle forbehold for, at vi ikke kommer galt af sted. En af de ting, jeg har lært i Shell, det er, at det er bedre at snakke om sikkerhed før, at skaden sker, end efter skaden er sket. Sørg for at deponere, så det ikke er attraktivt at komme og lave røveri hos os. Ja. Man sørger for ikke at åbne per kommando, eller per rutine. Ja. Og så har vi et problem med lyskryds, som det gør det hurtigt at køre igennem vores forplads, så man skal altid have vest på, når man går ud. Ja. Så. Fedt. Så hvis du sådan skulle give et råd til dine folk på Osted, hvad vil du så sige det vigtigste? Vær opmærksom på dine omgivelser. Det er jo et eller andet sted at tænke sig om, men det vigtigste for mig, det er, at personalet, at de får en god oplevelse ved at skulle være her. Det vil sige, at de ikke får uventet besøg lige pludselig fra folk, som de ikke vil have. Ja. Egentlig, at de får kigget sig om, for det er sgu ikke sjovt. Nej. Og ved det. Okay, så hvis du sådan skulle give et råd til dine folk her på Sønder Ringvej, hvad skulle det være? Kig op. Orientere dig. Se, hvad der sker omkring dig. Sikkerhed for mig, det er en begrundet tryghed, fysisk og mentalt. At man ikke render rundt og bliver truet. At man ikke føler sig utryg, når man er på arbejde. Okay. En fysisk sikkerhed, det er nogle af de der forskellige sikkerhedsinstanser, vi har. Vi har noget dørlås, og vi har nogle, hvis man er heldig, har man også en stor kasseapparat, som man ligesom kan være lidt bag, og så skal man altså bare sørge for at overholde de regler. Og sørge for, at man ikke står imellem en eventuel røver, og så det, han ønsker at få. Mm. Det er sikkerhed for mig. Fedt. Yes. Hvad, hvis man sådan helt nøgternt skulle give et råd til sine ansatte og sine kollegaer? Så vil det være at være opmærksom på, at når du er på arbejde, så kan du sgu ikke altid være sikker på, at dem, som kommer ind, også ved det godt. Mm-hmm. At man står i en situation, hvor der findes desperate mennesker, som vil gå meget langt for at få meget lidt. En sikkerhed for mig, det er jo et trygt arbejdsmiljø og klima, og arbejde på en Shell-station, hvor at alle sikkerhedsforanstaltninger de er fuldt funktionelle. Ja. Jeg tænker for eksempel på videoovervågning og overfaldsalarm, dørklokke osv. Ja, super. Hvis du skal give et godt råd i forhold til din erfaring med sikkerhed her på Shell? Ja, altså overholde deponeringerne og aldrig særlig mange penge i kassen. For eksempel om aftenen, hvis folk kommer ind og vil købe en øl eller en pakke cigaretter for eksempel 1000 kroner, så afvis dem. For det er også det visuelle indtryk over for de andre gæster i butikken, som kunne være potentielle kriminelle. Nu skal man selvfølgelig ikke beskylde folk, men det er jo ofte sådan, de arbejder. Ja, okay. Det er sgu godt råd. Tak for det. Så hele tiden holde rigtig godt øje ude på forpladsen, ja. Så man hurtigt kan låse døren, hvis det er den sikkerhed, du har, når du står bag kassen, for at kunne holde ubehagelige typer ude. Sikkerhed? Shell? 7,5 år efterhånden? Ja. Sikkerhed på en Shell, hvad er det for dig? Jamen det er for det første, at vi følger reglerne. Dem, som Shell på udmærket måde har sat op for os. Og at vi er bekendt med dem, og vi husker dem. Og så er det opmærksomhed. Opmærksomhed. Den der fiskekutter, som jeg så godt kan lide, symboliserer, at der kører en radar op på hovedet af os, og den skal vi bruge, kigge. Arbejdspladsen er jo hele vejen rundt. Det er jo ikke kun inde bag kasselinjen, det er jo også hele vejen rundt. Og er der nogen, der er ved at tænde bål derovre, eller er der nogen, der er ved at komme op og slås i vasken, eller er der nogen, der er ved at ikke kan finde ud af noget ude på øerne. Sikkerhed, hvis vi er der og kigger. Og så kan vi også afværge eventuelle subjekter, som er på vej ind med hætte eller et eller andet skjult under et eller andet. Hellere lukke en gang for mig end en gang for det. Sikkerhed snakker vi lidt om i dag. Ja. Hvad tænker du, når jeg siger sikkerhed? Jeg tænker, at der er mulighed for at få hjælp, når du står på tanken, som vores overfaldsalarm, og mulighed for at ringe til
en vagttelefon, hvis der opstår problemer. Ja. Det er utroligt vigtigt i hvert fald for mig, at det er en mulighed, og at vi kan låse døren. Ja. Så vi kan afvise kunder, de ikke føler os trygge ved. Har du nogensinde prøvet at låse døren? Ja. Det har jeg mange gange gjort. Det har du mange gange gjort? Ja. Okay. Når folk kommer med hjelm på om aftenen, når det er folk, jeg har skaber problemer før, da jeg står på Københavnsvej. Perfekt. Super. Ja. Så det virker, synes du? Det virker faktisk, men det er meget, meget vigtigt, at du sådan, måske bruger 5 sekunder ekstra på bare at holde øje med butikken, mens du ekspederer. Ja. I stedet for at bruge 100% på kun kunden, du står med. Fordi bare du lige bruger de der 5 på at holde øje, så kan du faktisk nå ret meget og nå at stoppe en situation, før det overhovedet udvider sig. Fedt. Super. Hvis du skulle give det bedste råd fra din erfaring, du har været ret mange år nu. Ja. Hvad kunne det være? Det er nemlig det med at tage sig tid til at holde øje. Ja. Lad være med at sørge for, at kunden kommer hurtigt ud. Holde øje med alt, hvad der er rundt omkring. Ja. Og lige give et øjeblik, når kunden står til at dankorten, så brug tiden på at lige skinne gennem butikken og se, hvem der er der, om de har stået der længe, eller om der er nogen, der er i gang med at tanke, og hvem det er. Fedt. Det er nok det bedste. Klasse. Tak fordi du forstyrrer. Det var så let. Tage hjelmen af. Jeg rundt med mit lille kamera her og helt impulsivt filmet folk, uden at de ligesom har haft mulighed for at kunne forberede sig. Jeg bliver faktisk lidt stolt af folks kommentarer og indgang til sikkerhed. For sikkerhed er jo et spørgsmål om mindset, det er et spørgsmål om holdning til tingene. Og det må man sige, det er fælles for alle, på alle niveauer, er at det handler om at tage noget ansvar, det handler om at være opmærksom på ting, inden det går galt. Så, men vi har også gjort meget de sidste mange år. Vi har trænet meget i, at folk de skal kigge op på forpladsen, og ikke kun den her sikkerhedsdag, som vi har, men vi gør det hele tiden. Og lad det være en opfordring til, at I også gør det internt over for hinanden, når I kommer på vagt. Tag gerne en hætte på, snak om det. Prøv at se, om vi kan komme ind med hætten ind op over ørerne osv. Dem, der træner mest, de har det med at være mest heldige. Jeg er stolt af at sige, at vi ikke har haft røveri det sidste års tid i vores område. Jeg er også stolt af at sige, at vi har faktisk afværget flere af de her potentielle røverier. Og det er det, vi skal. Vi skal undgå de her situationer her. Tusind tak for din opmærksomhed, og pas rigtig, rigtig godt på dig selv og på hinanden ude på vores servicestation. Vi ses.